Det er sådan en banger en sang, den her. Men velkommen til. Så sagde jeg bare. Nå, i dag der spiller vi nogle hyggegames med Nufi. Og så leger jeg lidt. Nu finder jeg ikke så glad, fordi det er rumskib, så det er ikke altid lige, vi lige kommer til dem. Men når vi gør, så prøver jeg sådan, og det så, at der nogen, der gør. Hvem var det, jeg så, der gjorde det? Jeg tror, det er Nick A30, han hedder. Hvor han sådan samlede container op og sådan nogle ting. Med de der UFO'er, og så kørte den ind i folk. Og så gør det bare insane meget damage. Så jeg fik blandt andet et kill med en slurp truck. Hvilket, det er aldrig nogen sådan regn med, at jeg skulle gøre før. Så det kan der noget et eller andet sted. Men udover det, er lidt skuffet. Stadigvæk, vi skal lige finde ud af det hele med den nye sæson, sådan er det jo. Men det må lige gå bedre på et andet tidspunkt. Men ja, lad os bare komme i gang. Jeg har ikke tænkt over den, Nufi, men komboen sammen med den der, der sådan markerer folk. Så kan man jo skyde den, så kan du se præcis, hvor de er. Det er selvfølgelig lidt, det er lidt kont. Ja, det kan godt være, at det bliver noget, jeg kommer til at prøve i dag. Det er faktisk ikke kont, det er kont. Nej. Er ikke sød? Jo, du er en nuttegris. Nej. Nå. En ko. En nutteko. En nutteko, yes. Også nu, der er flere af hende. Det er meget fedt. Kæft den i musik her, den skal bare fuck af. Der er fucking mange af hende jo. Jeg ved ikke, man skal nakke den original af den. Jeg ved ikke, hvordan den fungerer helt præcis. Vent, der er en spiller her. What the fuck? Ja, hvad var det for en gun, han havde? Den gjorde ondt. Nej! What? Hvad var det? Nå, det er den der hvordan fanden har han fået den? Det er sådan en mærkelig gun, som hun brugte mod mig. Som åbenbart bare... En lasergun? Ja. Yeah. What? Det er den der, de der dropper. Ja, yeah, men de er ikke i nærheden her. Jeg er kæmpe fan af, at de har... dirty, horny og boner. Det bliver bedre og bedre med det her. Ja, jamen det gør det. Jeg sidder og sveder helt vildt. Altså, jeg ved heller ikke, hvorfor jeg sidder med lange bukser og en fucking lang t-shirt. Ej, det er den grund til. Lop mig den sniper, det der. Der var du. Jeg ved ikke engang. Lad mig over mig, det tror jeg. Lad være med at gøre det der. Der er flere. Jeg vil overrede min ven. Så tag kort. Nej, det er ikke engang hans kort. Det er en eller anden hold, det der. Okay. Hvor er din ven? Den har kommet jeg nakket, tror jeg. Jeg sniper først. Kan du, hvor er din ven? Han ligger det er mig? Det er jo dig. Han ligger herovre. Okay. Oh. Det vidste jeg ikke, vi kan kalde hinanden nu, men okay. Wait. Jeg tror, der er to over i den by nu. Hvad er de det mere? Det tror jeg ikke. Nej, prøv lige at parkere den ovenpå, og så se, hvad der sker, når jeg bliver rebootet. Det bliver spændende, det her. Experiments. Tror du bare, den flyver helvedes til? Nej, jeg tror bare, du sådan... I believe I can fly. Jeg kan ikke gøre noget, Kønne. Jeg kan lægge ryggen. Jo, jeg kan. Wait, jeg kan flyve den nu. Sådan er den. Ja, nej, det er fint. Det var bare lige snart, du satte dig ind, så kunne jeg gøre noget. Men inden det så... Ej, det er en god prank. Ja. Mange flere raketter nu. Jeg har kørt ind over med en container. Hvad? Jeg tog en container op med den her UFO, og så kørte jeg over i deres site. Og så kastede du den på dem, eller? Ja. Nej, jeg kørte bare ind i den. Oh. No. Okay. Jeg troede, du kastede containeren ned på dem. Jeg troede måske, det kunne gøre damage. Nice. Nej, jeg kørte sådan, han blev slammet af den. Det så jeg nemlig også nogen gøre det. Der er sådan noget med, den her container, den kan skade over 200, hvis man gør det. Så, det er lidt voldsomt også. Der gik den så i stykker. Man kan vist også så nogle gange, man kan tage slurp trucks med de der UFO'er. Jamen det så jeg på et thumbnail, men jeg tænkte, det er bare clickbait. Ja, det kan man vist godt. Jeg ved ikke, om de virker om, når de tager den ned. Det går jeg ud fra, at de gør. Man kan bare ikke ringe sådan en til at starte med, så... Ej, en UFO bare hente alle slurp trucks på mappet og lave lager. Det er sgu da en person herover. Der må jeg ikke snakke med. Det 100 stykker. 100, det er jo vildt faktisk. Nå, skal vi launch på dem, eller skal vi køre? Nå, jeg ved en, der prøver på at finde kat.
Ah, den er strong sammen med den her. Det er det er altså voldsomt. Det mener du simpelthen, det kan noget? Det er lidt voldsomt, ja. Crack. Hvad er det så? Nice. Han er endnu. Mhm. Han er blevet sådan en centermand. Ja, ja, han er her, hvor det sker. Minish. Din er en trold. Jeg er nødt til at høre de. Altså, går den nu allerede? Din mor er en trold, sang jeg. Nå, okay. Stærkt. Jeg ved ikke hvorfor. Hader jeg kan udfolde mig artistisk. Ja, det kan jeg godt forstå. Masser af liv. Du behøver ikke gå efter min kort. Nej. Ikke lige her, den der. Den rammer lige akkurat, ikke? Jo, Hvad ramt? Nej. Jo, det er godt. Fuck. Okay, jeg fik ikke poppet den. Fed. Ikke skud med luften. Ja, der får jeg nok ikke så meget mulighed for at heal. Nope. Ej, fuck, den er irriterende. Den er vildt strong. Jeg fik ikke poppet medkættet. Ej. Det er ikke bare den sødeste ting, du har set hele dagen. Nej. Hallo, hvorfor ikke det? Hvad har du set af søde ting, siden det her ikke er det sødeste? Det vil jeg gerne lede. Jeg har ikke set særlig meget, og det siger faktisk noget om, hvor ikke sødt det der er. Pis. Det. Hvor tryder du det der nu fik gamings? Yay, only hit. Hit. Lad bare flyvende hollænder hele tiden. Leg bare lige det mælk, jeg skyder med. Men det er noget med de der UFO'er, de har vist 1800 liv i alt, eller sådan noget. Fordi de har de her tre liv, og den ene, den bruger man som regel, når man skyder dem ned for at få de der aliens ud af dem. Okay, professor, know it all. Ja, sådan er. Et superhelteskin, hvad farve tror du vi den er? Hvad farve tror du vi den er? Ja. Nej, aliens, no, jeg vil loote. Dup. Lad nu være, alien. Dup. Lyder du ikke efter den? Great dagen. Bye bye. Jamen det, jeg skulle ikke se, den var her. Hallo. Leave me. Lad nu være. Nej, jeg blev også taget. Ja. Det er bare løb ind under noget hurtigt, så man ikke kan blive samlet op af den. Men jeg vidste jo bare ikke, der var en lige over mig, det har jeg ikke set. Nej, vi er lige i gang. Hallo. Wait, dør jeg nu? Nej. Åh, oh, nej. Nu skyder den der efter mig. Hvad? Gå nu væk. Tak. Og vil du se, om den healer den, eller hvad? Ja. Det gør den ikke. Men så tænker jeg... Okay, knap. Au. Du har lige taget damage, fordi så dropper den på dig. Ah, nej, det hører jeg ikke det. Jo, du har taget damage. Så kan vi se, om det er. Åh, nej. Okay, jeg får droppet den. Giver bare slip? Ja, det har jeg. Den gør ikke meget damage. Der er spillere. Okay, kan jeg fly den her nu? Okay, ja. Det bliver skidt på. Jeg hopper af, jeg kan ikke lide det der. Jeg er nok ham. Det er slow-trucken. Lol, der kommer nogen andre også. Skønne, jeg kan ikke lide det her. Det er brute. Hvad er det? Fordi jeg er død. Kønne, jeg ved ikke, hvorfor du ikke hjælper mig! Fordi jeg vil have skudt alle mulige steder også fra. For der er nogen på mig. Derfor. Er du der? Bedre den her sæson allerede. Jeg mener, jeg har lige fået kill med en slurp truck. Det kan der noget. Raygun, så er det fedt. Man skal have en raygun, hvis der folk lige tørt. Så kan man lige masser damage. Jeg fik ikke med en slurp truck. Jeg havde det ikke sjovt. Jeg snakker lidt med at få den op igen. Det lød forkert. Det har jeg hørt dig sige før. Wait, what? No. Og hvad er det, du skal være hurtigere end mig? Nej. Kønne, du er... Du,
mest irriterende mennesker, jeg kender i warm-ups. Let's go. Hey, skal du? Jo, jo, det er bedre. Er der en ved mig, eller hvad? Nej. Jamen altså, han blev knocked. Han kan ikke have knocked op i den stol. Hey, det lagger lidt lige nu, gør det ikke? Jo, meget. Jo. Holy shit. der er rimelig meget hak her. Åh, fuck. Hvad er det? Jeg skulle ikke nævne, det hakker sådan... Ja, fedt. Altså, det var da delay. Kæmpe delay, det der. Jeg vil lande. Nu vil jeg lande der. Altså, jeg er ked af at fortælle dig det, men der er ikke de der bunkertest mere, så dit OP-spot er altså blevet nerfed. Men, kønne. Det? Jeg er jo fuldstændig glad, hvad der er derude. Jeg skal bare væk fra alle mennesker, for jeg hader simpelthen bare alle. Ej, retailers, hvad er der i gang med? Der er heller ikke nogen UFO. Ja, lige præcis, kønne. Ja, men der er i gang med, der er ikke nogen UFO, der generer. Om du gerne lige holde. Okay. Ja, jeg lover, men jeg tror ikke, du havde den ikke. Andet. Jeg tror ikke, du havde noget healing. Ja, det tog mig. 27. Det er også godt. Ja. Ja, der er to. Ja, jeg kan også se nogle gange, der er taggen måske ikke dum i det. Det er ikke ret i. Jeg sidder sgu ikke i en bog. Der er ikke nogen, der skød en missil. Hvad er nu? Åh, der er en. Fucking el, jeg fik et chok. Man ser bare den der røde strål. Ja, yeah. Og man ser den igennem væggen også. Ja, jo. Åh, you bitch. Der ligger en stor pump på mit lin. Han har... Jeg ramte 22. Min sidste kunne ramme 22. You find it? Ja, yeah, ja. Der var også bare en kiste lige under den. Nå, ja, det hører jeg, men så tænkte jeg, så skulle vi op til den her. Der er en guld skør i. Ej, hvad? Kom igen, kom igen. Det er faktisk rigtig fedt. Det du havde at se et øjeblik. Nej, det er faktisk et mega fedt øjeblik. Jeg elsker at se det. Det er fucking fantastisk øjeblik. Den markerer kyllinger. Enemy detected. Jeg prøver at komme for tæt på den. Den er pissehamrende aggressiv, sådan en der. Okay, der går stadig lige et lille stykke tid efter, man har sluppet den, inden du skyder. 89. Ja, det er det. Man skal lige finde timingen. Det fungerer ikke så godt med dem her. Great. Nej, man springer selvfølgelig. Jeg kommer lige over til dig. Lidt væk. Hans meter her. Ja, jeg røv. Nice. Prøv lige to minis. Prøv at no-scope bare, så kan jeg bare sin shotgun og one-shotter mig. Okay. Fedt. Oh, han har 1 HP. Lad os også. Tak. Han har 7 faktisk kun. Okay. Jeg kan godt lade lukke døren. Safe, det er først. Sneak attack. Nej. Kommer der bare en railgun lige om midt. Bum. Jamen, så tror jeg, så spiller jeg ikke mere i dag. Det er slut. It's over. De havde en railgun. You do not close after you, man. Fordi vi skulle da sikre, helt sikre her. Der er ja. Nobody's. Det var derfor, du ikke lukkede. Mm-hmm. Det er ikke fordi, du glemte det. Nej, det er jeg ikke. Som altid. Nej, det kunne ikke gøre mig sådan noget. Der var nogen. Det kunne jeg da ikke vide. Du er masser at leve, faktisk. Jeg er kål. Kønne, det var lige præcis min pointe. Du kan ikke vide, om der er andre. Jo, nogle gange. Han var der ikke, da jeg sagde det. Altså, han er jo kommet ned efterfølgende. Det kan du godt have været. Nej. Han kan godt være sådan. Det har han ikke. Og ved du hvad? Han skød mig ind i den åbning, som det gik ud fra din gun. det er en logo. Han er 1 HP. Det er jo ikke mange HP. Det er mit kæld, det der, kønne. Det er mit kæld, det der kønne. Så jeg ramte ham 170 nu, fordi altså, det er jo meget dæmme. Jeg nåede lige at skade ham 5 med en shotgun inden på den afstand, seriøst. For at få det kill. Jeg var desperate. Jeg var desperate housewife. Det var mit første kill i den der game, skulle tænke på nu, fordi du har jo slædet. Så kan vi bare sidde heroppe og sige goddag til ham. Ja, nu kommer der sten. Ufo der med nogle klunker. Uff. Det ligner en fucking John Dealer, mand. Nej, den stoppede droppet. Wait, what? Stop droppet. Se. Wait, what? Den er sådan inde i. Hahaha.
Hvad er han der? Kommer til. Jeg nokkede ham. Ja. Kom igen, Mark. Jeg nokkede den ene. Sidder racer. Det kan være træls, det. Det kan være rigtig klods. Ja, det kan være rigtig klods. Rigtig, rigtig klods. Jeg står bare ved siden af en ny show. Tryk ham op. Stop. Han er nok lige. Han stod. Ja, han var stået og tænkede det der. Han dør også. Ja, det gør han. Jo. Ild virker stadigvæk. Døde han? Ja, det gør det. De døde begge stedet.